Hvad er det for et tal? Et B, C. Det er et 8-tal. 8-tal. Hvor mange fugle er der så? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Hvis der står 8, så er der 8 fugle på. Hvad er det for et tal? Det var et B, C. Det er et 10-tal. Kun lyserød, ligesom os, der gør. Du har det på rød pipelangrampe på. Her er det. Hvad er det for en tal, Eva? Men jeg sætter lige noget på. Det vil jeg jo gerne.